Folk tror, at design det er noget med at lave streger og skygger og farver. Det er det ikke. Det drejer sig om, det er at forstå funktionen bag ved tingene. Når man forstår det, så kan man begynde at udforme tingene med forskellige idéer. Altså, hvad er funktionen her? Funktionen er, at man skulle tage et apparat i hånden, ikke? Du skal ikke fumle med det. Man skulle tage det i hånden, snakke og lægge det tilbage med sikkerhed, ikke? Det er funktionen. Man skal tage med venstre hånd, fordi vi skal bruge den højre. Det er funktionen, der skaber apparatet. I den der skålende, hvad er funktionen? Ja, det er jo, at nogen skal røre i noget. Nogen vil gerne have, at man rører i noget. Og så siger man, hvad er funktionen i at røre i noget? Det er noget med, at hånden skal være fri, man skal kunne holde det, og man skal kunne se sig omkring, mens man gør det. Når alt det er forstået ind i hovedet, så kan man begynde at diskutere det, så man kan begynde at diskutere på sig selv, om formen og udviklingen af tingene og detaljerne. Og så bygger man derfra, efter funktionen på brugen, så kan man bygge tingene op. Og så kan man lave en idé, eller en idémasse, der er forståelig for andre. Så andre folk, der siger, nå ja, jamen det er da en god idé. Hvorfor har jeg ikke fundet på det? Den her fyr her, det er også funktion. Det er en funktion, vi alle sammen kender fra regnestokker. Sådan noget som det her for eksempel. Det er en kendt funktion, den har været brugt i mange hundrede år. Nej, mange år i hvert fald. Og den funktion, som vi alle sammen er kendt med, den kan man omsætte til og indstille på skalaen her. Man indstiller, man trykker. Det er funktioner, man forstår hele tiden. Det er tankefunktioner, der bliver omsat til brug og æstetik. Når brugsfunktionen er i orden, så kan man begynde at tale om æstetik og materialer og design. Men design begynder først der. Når man kigger tilbage og ser lidt på radiobranchen, så må man sige, at udviklingen i hele radiobranchen var den samme. De lavede alle sammen det samme på den samme måde. De lavede forskellige træsorter. De udfræste nogle huller i kassen på forskellige måder. Men i princippet var det samme. I 1962-60'erne på starten, så kom transistoren ind. Og transistor gjorde mulighed for, at man kunne lave mindre kasser. Det gjorde de alle sammen også. De lavede mindre kasser. BO lavede nogle pæne kasser, men det var stadigvæk kasser, der havde samme størrelse som alle mulige andre kasser. Hvis ikke nogen havde gjort noget i 60'erne, så ville BO have fortsat, ligesom alle de andre, og ville have lukket butikken i 60'erne eller 70'erne, højst i 70'erne. For de havde ikke andre overlevelsesmuligheder end alle de andre. Det vil sige, at der skulle ske noget helt andet noget. De skulle have en nøgle til at lukke den fremtid op, som der var derinde. Og den nøgle, den hed nye idéer, nye funktioner, nye forståelse af materialer osv. Omsat til produkter, til radioer, til grammofoner og lignende. En helt anden slags sprog, så man klart og tydeligt kunne skille sig ud fra de andre produkter. Jamen, historien ved den her apparat er egentlig meget spændende, for den begynder med, at firmaet er, som firmaet har været 100 gange før, i vanskeligheder. Fordi spørgsmålet er, hvad skal vi lave? Hvad nu? Hvad er det næste produkt, vi skal lave? Og den gruppe, jeg arbejdede sammen med, hvor Kjeld Harder var med, de sad og spekulerede på, at vi skal lave noget til noget, man kaldte sækkestolefolket. Vi må lave noget billigt, noget som sækkestole billigt. Det sagde det BO. Grav alvorligt. Vi må lave noget billigt, så vi kan sælge til folk. Og jeg gik så hjem, hvor jeg kravlede op på mit
på min tegnestue. Jeg er freelance mand. Jeg har aldrig været ansat på BO eller noget andet sted, så vidt. Og begyndte så at sidde og lave et model og kigge på den her model. Så det er løgn. De kan da ikke bære den i en forretning. Og så sige, køb den. Der var jo fyldt med japanske produkter, alle mulige slags, alle mulige tårne, og billige og hurtige, og alle mulige ting. Hvordan skal vi komme til folk, så de forstår, at her kommer noget, der er uden for konkurrence. Og derfor ligner den her ikke noget som helst. Fordi hvis det kom til at ligne noget som helst, så ville man straks kunne sige, nå ja, den er ligesom den der, den kostede 1275, den kostede 1113, og det tager den til 1113. Det bliver nødvendigt for BO's overlevelse, at vi laver en profil, som ikke er genkendelig i produktet, men selvfølgelig er genkendelig i atmosfæren omkring produktet, lugten af produktet, så man på 5-10 minutters afstand kan se, det er nok en BO, den der. Så kommer man tættere på, så kigger man på den. Nej, nu har de gjort det igen, noget helt andet. Så piller de ved den, og så siger de, nej, er de begejstrede for den, nej. Og så pludselig kommer et gaverne, som man giver kunden. Man giver kunden en gave. Folk elsker gaver. Så man giver kunden en gave, og så lukker man det her låg op. Og så siger de, nej, alt det der skramler, det er gemt der. Så konstruerede jeg låget sådan, så man så, at det bevæger sig ganske langsomt ned. Og det er eksklusivt. Kan man få en almindelig radio med noget så eksklusivt som en låg, der langsomt lukker ned. I sig selv er det noget, man siger, jeg vil have sådan en. Det begejstrer mig. Jeg bliver glad for den, når jeg kommer hjem. Når jeg kommer ind ad døren, så vil jeg kigge og sige, der står den. Det er den, jeg har købt. Så lukker man låget op. Så piller man med den og ser, hvad der sker. Jamen, det er magi. Det der jeg præsenterede for Harder og de andre folk i direktionen, så var jeg jo meget nervøs for, det er jo anderledes. Det er jo noget andet. Og jeg bar den ned og stillede den op på bordet. Og det var Olof Grue, en dejlig mand, Olof Grue, var direktør, han kiggede på den selv. Det må du forklare. Hvad er det? Så kom vi med en eller anden røverhistorie om, at det har en vinkel på så mange grader, og Deutsche Industrieform har en på så mange grader, og så er det simpelthen sludder. Nå. Det betyder ikke noget. Det drejer sig om det, at det jeg vil have. Jeg behøver ikke argumentere for noget som helst. Han fik lov til at lege med låget. Han fik lov til at trykke. Så sagde han, den laver vi. Jeg var ikke i tvivl. Så lavede de den, og det blev BO's største succes nogensinde. Det var en glæde, og jeg glæder mig stadigvæk. Nu er den jo gammel. Den er fra midten af 70'erne. Ikke? Men selv i dag, når man støder på den i dag, og man har unge mennesker med, de kigger på den. Jamen, er den fra i dag? Eller er den fra 10 år før, efter? Den er tidsløs. Ikke? Men oplevelsen, den vil altid eksistere, og derfor bliver det en stor succes.